Jeg vil så vise i dag, hvordan vi laver et fald ud af et 10 mm Dyneema-tov. Vi har tovværket liggende klar her, og vi har en cirkel her. Det første, vi skal gøre, det er, at vi går op i den anden ende af bordet, cirka 6 meter op på tovet, og laver en knude. Det næste, vi skal gøre, det er så, at vi skal have pillet mellemstrømpen ud. Det gør vi ved at trække den yderste strømpe tilbage. Der skal vi rigtig langt tilbage. Sådan der. Så ligger der en mærketråd indeni. Den klipper vi bare væk. Væk med den. Dernæst så skal vi måle op efter vores splicenål. Nu tager vi en splicenål, der er lavet til 10 mm tov. Og så måler vi længden på splicningen op. Den skal have 3 nålelængder op her, som er den længde, vi skal have på indstikket i splicningen. Derefter så skal vi have vores øjestørrelse, og hele vejen ned igen. Hernede fra skal vi så halvanden splicenål længere ned. Se her, dernede til. Her skal vi så have pillet kernen ud af mellemstrømpen. Det gør vi ved lige at stikke en splicenål ind og åbne den op. Så malker vi mellemstrømpen af kernen her. Grunden til mellemstrømpen er i tovværket, det er for at lave et godt greb imellem kernen og strømpen. Så tager vi igen vores splicenål til 10 mm tov, og vi tager en splicenål op, og her klipper vi mellemstrømpen, og resten smider vi pænt ud. Så skal vi have fikseret mellemstrømpen. Det gør vi lige ved at tage en nummeret mindre splicenål. Så sætter vi splicenålen ind i midten af kernen her, lige næsten helt ind. Så tager vi mellemstrømpen og lægger ind i splicenålen, pænt ind i, og sætter den fast i det lille hug, der sidder ude bag i dem. Og så skal vi bare føre den igennem. Det gør vi der. I noget tov der er der en tracer indeni, hvor der står produktionsdato og så videre, en meget tyndt stykke folie. Det ligger kun i vejen ud i splicningen, så det tager vi lige og hiver ud af den. Og så malker vi det hele stramt op her. Så nu kan I se, nu ligger mellemstrømpen kører op hertil. Her kører den så ind i kernen og forsvinder derind. Og så tager vi og lige kører yderstrømpen op over det hele igen. Så skal vi helt op i den anden ende af bordet, og tager vi herop. Og så er det bare at malke tovet nedad. Lad være at gøre det for hurtigt, så brænder man fingrene. Og så tager vi bare skiftevis og lige malker den langsomt hernede over. Og bare ud til den er næsten væk i enden. Så tager vi vores splicenål igen, og vi måler 1, 2 og en tredjedel op på splicenålen. Her skal vi have den ud første gang. Så der tager vi lige og giver den et knæk. Så tager vi en mindre splicenål og åbner den op med. Det gør vi igen ved at stikke den ind imellem kordellerne. Pas på ikke at fange det forkert herinde, så at du får det på tværs. Vi skal hele tiden ramme ind i det samme hul her. Og så skal der lige lirkes lidt til at få det åbnet op her. Jamen, vi har have den ude. Og der skal den bare trækkes helt ud af. Den vej der. Så tager vi igen vores 10'er splicenål. Og så mærker vi op 1, 2, 3 nålelængder. Her tager vi fat om tovet. Folder den der bagover. Så åbner vi det lige op her. Tager vores splicenål og sætter ind i. Igen tager vi lige strømpen her og sørger for, at den kan passe ind i splicenålen. Det kan den der. Og så stikker vi den lige præcis længden af splicenålen ind i, og så skal den ud igen hernede. Så malker vi lige
strømpe op til, sådan at det kommer til at ligge pænt deroppe. Og dernede til. Så tager vi vores øjestørrelse og mærker op. Vi vil gerne have et øje i den her størrelse på til sidst. Så der skal vi herover og på samme side, som vi havde den ud før, skal den ud af strømpen igen hernede. Så tager vi så igen og åbner tovværket op. Og så kan man lige ved at vrikke til begge sider her i åbningen. Så tager vi og trækker kernen ud op fra den anden ende. Sådan der. Så skal vi have den til at lave en pæn overgang mellem strømpen og kernen. Og det gør vi ved, at vi tager vores længde herop, tager fat om tovet, trækker det ud, og tager vores saks, og den skal klippes lige der. Den trævler vi så op, det gør man lige ved at nuller den lidt her. Op til vi har cirka en tredjedel splicenålslængde inde i her, hvor den ikke er trævlet op. Så tager vi sådan en bund af 4 ad gangen. Og det passer faktisk med bladet på en hobbykniv, at man lige tager og går det ned hver gang. Og det gør vi ned, indtil vi lige har den sidste 2 tråde her. Så er det pænt tyndt ud dernede af. Så tager vi og holder fat i den her, og lige trækker kernen heroppe fra, godt ind i strømpen, og tager ved, og malker ned, indtil det forsvinder ind i. Og det gjorde det der. Så skal vi tage vores cirkel og trække ind på tovværket. Den skal jo ende med at sidde herinde til sidst. Og så tager vi splicenålen, stikker kernen ind i, og så skal vi splice den ind i kernen nede på den anden side. Ned igennem kernen, og den skal bare malkes hele vejen ned, indtil lige der, hvor vi møder den mellemstrømpe, vi lagde ind i før. Det gør vi lige omkring her. Så tager vi den ud der. Og så malker vi den lige op over, så det hele det forsvinder herinde i, til den ligger der. Så kan vi køre ned, den kan nemt køre derinde i. Så tager vi en nålelængde op på den, af kernen her. Ja. Og så skal vi have tyndet kernen ud også. Og grunden til, at vi laver de her udtyndninger, det er ikke kun for, at det skal blive pænt og aftyndet til sidst. Det er sådan set også for, at der ikke skal komme en punktbelastning på tovværket, ved at det går pludselig fra en diameter ned til en anden. Så er den filtret ud der. Så tager vi lige vores saks og klipper de her ender, vi lige har trævlet af. Så når vi får en jævn udtynding hernede af. Og så tager vi herop ved strømpen og sørger for, at det ligger lige til kanten, der hvor samlingen er. Der malker vi den så nedfra. Og her er det vigtigt at få den malket pænt nedad, så det kommer til at ligge glat. Og så skal vi til at hive det sammen. Det gør vi ved at tage fat i strømpen her og trække den opad, mens vi holder kernen stram. Så skal vi lige ned i den anden ende af bordet og hente noget mere strømpe. Ja. Så malker vi helt ned fra knuden igen og får al strømpen med op. Og her er det igen vigtigt at gøre det rimelig langsomt, så man ikke brænder fingrene. Og nu skal der så til at trækkes til, så nu skal vi ned og have den på et spil. Så nu kan vi godt løsne tovet op her.
så vi vores cirkel fast i loopet her. Tag fat op og lige malker lidt mere. Strømpe op der. Og så går vi ned og lægger den på spillet. Og her har vi så det færdigsplejsede øje. Den type splejsning, vi har lavet her, den har vi fået testet ned ved vores tovværksproducent i Tyskland. Og den holder faktisk til over 90% af brudstyrken, som på det her tov er 5 tons.